når deres computer står og kører i 12 timer på Facebook. Vi sidder og bryder begrænsningerne og bryder hastighederne på, hvad kan en computer. Det betyder, at vi flytter simpelthen grænser, og det betyder, at producenterne har nemmere ved at benytte vores viden og de steder, vi finder svagheder, til at forbedre den bærbare computer derinde til 3.500. Så kører vi en 06 igen. Det er igen en 3 mark 06. Kan vi skrue op for CPU'en så, Oliver? Nej, det er ren show det her. Det er simpelthen for komplekst, at vi kan stille os op på en scene og bare lave rekorderne, ikke? Det er også derfor, at tidligere nede hos os, nede i den anden ende af hallen, der har vi der er det ikke altid, vi kan blive lige gode til at stå og forklare folk, hvad vi laver. Tidligere i dag satte vi 2 verdensrekord. Vi satte... Vi har taget en masse billeder, og så har vi selvfølgelig sørget for, at der er en masse film på det. Og der sker så det, at lige så snart, at der er et lille øjeblik, så kan jeg simpelthen have glæde over det. Og så kan vi sætte os ned og sende en masse pressemeddelelser ud om, at det er vi simpelthen taget. Ja, vi er meget nørdede, jeg ved det godt. Men vi er stolte af det. Ja, uden nørder, så var der ikke noget, der ville hjælpe. Så du vil kunne bruge dit dankort, du vil kunne tage telefonen, du vil kunne på internettet. Ja, så vi er det gode nok, selvom vi er nørder. Jamen, der skal ikke grines. Det skal der altså overhovedet ikke. Og det var kerne. Det er det godt. Stille og roligt ser man, at teknologien udvikler sig. Det er jo blandt andet også en af de ting, som der kommer af, at folk som os lige pludselig vågner op om natten og tænker, hvis jeg nu putter blæseren derhenne, så kan jeg få den til at blive koldere. Jeg kan i hvert fald love jer for, at der er mange danske computernørder, der vil være stolte af, hvad vi har formået at præstere, mens vi har været inde. Og jeg håber, I har lyst til at komme ind og læse lidt om det inde hos os på OCTeamDenmark.com. Så jeg vil gerne sige tak, fordi I gad at komme og lytte og se på, hvad vi har.